Det der med, at man trækker på samme hammel. Man spørger ikke, er du tandlæge eller kommunalarbejder? Man tænker slet ikke i de baner. Og det synes jeg, at jeg har oplevet som noget rigtig, rigtig dejligt. Noget socialt hedder det vel. Det er sådan, hvad jeg lige kan fortælle. Vi har vist 400 medlemmer, er det ikke sådan? Jo, cirka. 400. Og det er for amatører. Selvom man selvfølgelig kan sige, at når man som jeg har spillet store roller i 42 år, så er man autodidakt. Det er der nogen, der er, men jeg er altså amatørskuespiller. Men jeg har altid drømt om at blive balletdanser, da jeg var dreng. Og så på et tidspunkt, hvornår har det været? 71-72, så startede det herude. Og så tænkte man, nu går du bare. Personligt glæder jeg mig til hver gang, jeg skal herom. Jeg har en 12-14 kilometer herom, og jeg glæder mig til hver gang, jeg sætter i min bil og skal herom. Så er der nogen, der synes, at er det ikke fantastisk at sy sådan nogle fine kjoler og sådan noget? Og siger, det synes jeg overhovedet er fantastisk. Det er meget til at lave sådan noget her. Jeg kan stadig synge. Det kan jeg, men jeg kan ikke gå så højt op mere. Jeg har netop haft 40-års jubilæum i Syvkanten, og det var derfor, jeg blev bedt om ikke jeg ville prøve at lære den monolog af Finn Methling. For når man både kan tale, synge og danse, så kan man bruges til mange ting. Vi har så mange gøremål, alle sammen i det daglige, optaget så mange ting, så kommer man herud, hvor man får måske en slags frirum. Og så opdager de måske, hold op, man kan bruge sig nu. Hvis jeg skulle beskrive Syvkanten, så vil jeg sige, at det var en rigtig dejlig gammel dame, der spænder vidt. Og det er mit rollehæfte. Det er vores kabaretgruppe i senior. Parkensangerinder og så videre. Se, den. Vi kører jo lidt på det der med, kom som du er, så kan du altid bruges til noget.